er det årets algebehandler, vi skal have. Og den skal jeg jo ikke glemme. Så den bliver så præsenteret af nogle helt andre mennesker. Og det er René Nørbjerg, ejer af GDPR-regler.dk, samt naturligvis professionel bokser, Sama Food. Værsgo, I er klar, og det er jeg glad for. Giv mig stor hånd. Tusind tak for velkomsten her. Jeg skal kort, hvis jeg kan få bare lige 2 sekunders ørenlyd, fortælle jer, at jeg synes jo, det er rigtig, rigtig hyggeligt at være her og tale omkring GDPR. Og jeg synes jo, det er fantastisk at møde så mange professionelle håndværkere. Men vi skal jo have delt en pris ud, og det er jo faktisk det, vi er her for. Så det vil vi gå over til nu. Ja, er det mig? Og finalisterne er... Årets algebehandler med 1-4 ansatte. Præsenteres i samarbejde med gdprregler.dk, og finalisterne er Eggersgaard Randers Michael Holm, fliserensning.dk, KR Fliserens, Mørup Algerens, Rensfri og Service Nordic. Spændende. Og vinderen er KR Fliserens APS. Tillykke. Hold kæft, hvor var det fortjent, mand. Vi arbejder helt over for det. Nå, nej, vi skal takke alle, vi skal takke vores kunder, vores samarbejdspartnere. Og ikke mindst vores koner derhjemme, der kan holde os ud. Så, tak.